metroseksuel. Det skal man det af. Det har jeg hørt. Men en rigtig mand, så er man metroseksuel. Noget siger du? Nej, men du rammer min. Det er fordi, jeg så fint vil ligge. I den der spise, jeg blev brændt af. Kan du ikke lige tage den her ud til mig i stedet for? Ikke så tæt på. Slet ikke om søndagen. Never on Sunday. Hvordan zoomer du? Kan du huske det? Kan man ikke? Nej. Kan du kun, når du fotograferer? Nej, det kan du ikke engang. Der kan du bare Der er fokusere. den der firkant. Ja, Er det bare fokus? ja, det er fokus. Fokus. Fokus advokaterne. Jeg skal vente min. Ja. Og så tager vi lige lidt af mig. Jeg skal lige låne den der fra en bølte eller hvad? Fokus advokaterne.